publikum rigtig hjertelig velkommen til Tirsdagstoner. Og til den her ganske særlige udgave af Tirsdagstoner, hvor dagens gæstesolist er ingen ringere end solister for vores egen Tivoli Garden. Vi har glædet os rigtig meget til at præsentere de bragende musikalske talenter fra Tivoli Garden her på plænen. Det lykkedes et par gange denne sæson. Det her er sidste gang, at de skal spille sammen med os. Og de skal naturligvis spille sammen med de fremragende musikere fra vores suveræn swingende Tivoli Salonorkester. Hele herligheden er timet og tilrettelagt af vores kapelmester Peter Jensen. Jeg hedder Kasper Philipsson. John Williams modtog en Oscar for musikken, og for at fortolke musikken her på scenen, der har vi vores første gæstesolist. Tag godt imod Eigil Hein Jespersen. Jespersen. Eigil er 15 år gammel, og det var naturligvis en klarinet, han spillede på. Stykket er Malcolm Arnolds klarinetkoncert nummer 2,
også kaldet The Pre-Goodman Rag. Solisten, som skal spille for os i dag, og som på turen til Frankrig også var solist, er Tivoli Gardens koncertmester, Valdemar Skibsted Tønshoff. Skibsted Tønshoff, som i dag er 14 år gammel. Han er Tivoli Gardens koncertmester. Han har været med i Tivoli Gardens siden han var 9. Prelude nummer 2 for os. Og de er, tag godt imod, Birk Bur Pasberg på trompet og Niels Huitfeldt Madsen på tuba. Thank you.
Til Birk og Niels. Sammen med de blinde musikere i Tivoli Center Orkester, som er ved klaveret Henrik Gunde. Det er Per Gade, der spiller guitar. Ole Skipper på bas. Rasmus Schielberg ved trommerne. Morten Grønvad på vibrafon. Anders Banke på altfløjte og basklarinet. Nikolaj Schulz på fløjter. Mathias Heise på mundharpen. Vi har vores strygekvartet, som består af Live Johansson på cello. Andreas Bernitz spiller bratsch. Ida Maria Arndt spiller violin. Og det samme gør Karen Johanne Pedersen. Alt sammen under ledelse af fortællingens mester Peter Jensen. Publikum, tag godt imod Silas Brandt Pedersen.
Silas Brandt Pedersen, mine damer og herrer. Lige du på scenen, Silas, mens vi tager imod de andre solister, der har været med os i eftermiddag. Kom ind på scenen, Eigil, Daniel, Valdemar, Birk og Niels. Og så kan vi stille op til vores afslutningsnummer, som vi spiller sammen. Alle sammen, tusind tak, fordi I har tilbragt eftermiddagen sammen med os. Og solisterne fra Tivoli Garden. Vi slutter af med balladen om Mac the Knife. Oh, the shark, babe, has such teeth, dear, and he shows them pearly white. Just a jackknife, as old McKeith, dear, and he keeps it out of sight. You know when that shark bites with his teeth, dear, scarlet billows start to spread. Fancy gloves, though, wears old McKeith, dear, so there's never a trace of red. On the sidewalk on Sunday morning, don't you know, lies a body just oozing life. Someone sneaking around the corner. Could that be our boy, Mac the Knife? From a tugboat down by the river, don't you know, a cement bag just dropping on down. That cement stairs there for the weight, dear. If I will give you 10 on Mac keys back in town. To hear about Louis Miller, he disappeared, baby, after drawing out all his auto cash. Now McKeith spends, he spends just like a sailor. Could it be, I was on something rash. Tak for eftermiddag. I har lyttet til Tivoli Salonorkester under ledelse af Peter Jensen med solisterne fra Tivoli Garden.